og velkommen til TV2 News. I takt med, at regeringen stadig stiller større og større krav til de unge elever på gymnasierne og samtidig vil skære ned på selve gymnasierne, vil vi nu undersøge, hvordan det egentlig er at gå på gymnasiet. Om det bare er hårdt, stressende liv hver dag, eller om der rent faktisk er mere bag det. Nu stiller jeg om til reporter Sarah Sjøgren. Ja, den er igennem nu. Jeg står lige nu ude foran Silkeborg Gymnasium, og vil egentlig bare finde ud af, hvordan det egentlig er at gå på et gymnasium. Jeg har nu fanget 2 elever fra første uge på Silkeborg Gymnasium, som gerne vil fortælle lidt om, hvordan det egentlig er at gå på gymnasiet. Hvordan er det så at starte på Silkeborg Gymnasium? Jamen altså, jeg synes, det har været en positiv overraskelse. Helt klart. Fordi vi har fået mange nye venner. Min lille kammerat her, for eksempel. Ja, men vi er blevet endnu bedre venner. Ja, det er rigtigt. Det synes jeg, det har været positivt. Og så synes jeg også, at man har lært noget meget hurtigt i forhold til folkeskolen, hvor det var sådan lidt mere kedeligt og lidt mere sådan trist, synes jeg. Jeg synes, der er meget mere lys over det her år. Helt klart. Altså, når man tager herfra, man føler virkelig, man har lært noget. Hver dag. Hver dag. Hvad med det sociale? Jamen, det sociale, det er jo i top. Altså, 100%. U-klassen, det er jo kongeklassen heroppe. Ja, Vi har det simpelthen så godt. Det har 100% noget med, hvilken klasse man er kommet i. Fordi at hvis du har det godt med din klasse, så lærer du også noget hurtigere. Samtidig med, at man kan hjælpe hinanden, og så så får man nye venner for livet, tror jeg. Hvordan ser du gymnasiet fra lærersiden af? Det er jo et godt spørgsmål. Jeg ser det som et hyggeligt sted, hvor der er rart at være. Ja, kort fortalt. Tak. Set fra sidelinjen, hvordan er gymnasielivet så, når man selv har været en del af det? Jeg synes, at det er rigtig sjovt at se gymnasiet fra siden af, fordi at man på en måde stadig lidt er en del af det, men så alligevel også ser alle de mennesker, der har det mega hyggeligt, og som laver alle de ting, man sådan selv stressede over, dengang man gik på gymnasiet, hvor man sådan panikkede mega meget over, at man skulle skrive SRP og alle de der afleveringer hele tiden. Og nu, når man sådan kigger på det fra sidelinjen, så er det slet ikke så galt egentlig. Og jeg synes, at det sådan er ret hyggeligt egentlig. Og det er nok også, fordi jeg ikke selv skal lave alle afleveringerne. Og så er det ret godt, det der med, at jeg bare går og arbejder og får alle de gode ting, at folk kommer ned og snakker med mig i kantinen og lige får en kop kaffe og hygger lidt og sådan nogle ting. Så på den måde så er det egentlig ret godt at se det fra siden af, synes jeg. Hvordan ser du på de besparelser, som regeringen har indført mod gymnasiet? Jamen, jeg synes, det er rigtig skidt. Jeg synes, det er rigtig mange penge, som skal til at blive sparet. Og jeg tror, det kommer til at påvirke elever og lærere rigtig meget. Jeg tror, for elevernes vedkommende, så tror jeg, det betyder, at der kommer flere elever i klasserne. Og for lærerne, der tror jeg, det betyder, at vi skal til at rende endnu hurtigere, lave flere opgaver på den samme tid og for de samme penge. Så jeg synes, det er rigtig, rigtig skidt, og jeg er meget bekymret på alles vegne. Vi har nu fundet ud af, at gymnasiet er et hyggeligt sted at være, med god atmosfære, hvor man lærer noget, og der er et socialt sammenhold. Men besparelserne, de presser gymnasiet. Jeg synes, det er mega ringe, at regeringen de vælger at bespare så meget, fordi det betyder, at vi ikke rigtig kan komme på studieture og måske hytteture. Og at når regeringen selv siger, at uddannelse det er noget af det vigtigste, så synes jeg også, det er dumt, at de vælger at bespare på det. Tak, Alexander. Jeg stiller nu tilbage til studiet og Stine Kirk. Tak for det, Sarah. Det var rigtig dejligt og rigtig interessant at høre omkring, hvordan gymnasielivet er for både elever og lærere, og hvordan besparelserne truer gymnasierne. Det er jo faktisk sådan, at de store besparelser af en sum på 10.000 kroner per elev igennem de 3 år på gymnasiet truer de mange gymnasier rundt omkring i landet.